Vi har her en muskel. Den består af flere muskelfiberbundter, som indeholder en masse kapillærer. Inde i kapillærer er der muskelceller, som hver indeholder mange kerner. Inde i kernerne er der bundter af mikrofiler, som er opbygget af aktin og myosin. Det endoplasmiske rektilum løber på tværs, og en del af det endoplasmiske rektilum er i tæt kontakt med T-rørene. Nervecellen sender impulser ind til filamenterne via T-rørene. Der får filamenterne til at forskyde sig mellem hinanden, og det trækker hele musklen sammen. Udover energiproduktion er mitokondrierne involveret i en række andre processer, såsom cellesignalering, celledeling og apoptose. Og det medvirker desuden til overvågning af cellens cyklus og vækst. I kernen ligger vores kromosomer, og de indeholder vores DNA. DNA indeholder cirka alle vores 100.000 gener. Cellemembranen ligger rundt om muskelcellen. Man kan ikke have en cellemembran uden celle.